Jeg vil gerne præsentere Lucia. Jeg har lavet en kart, og jeg har alle juleting. Jeg har pøntet i min vens kar. Jeg har juleting og næseting. Alle ting. Jeg har bremseklæde. Alle mine bamser. Det var lang tid siden, jeg har fået det. Ingen tror på det, end jeg er der. Hold op med det, du sidder til sig. Ingen går på det. Jeg har julegave på mit bord. Ingenting for en stor. Jeg har en sidstrække. Jeg har en sidstrække. Jeg har noget i det visse kamp. Ej, hvor er det flot. Woohoo! Hvor var det flot. Woohoo! Var det ikke flot?